Velkommen til. I dag skal vi kigge nærmere på en maskine, som er, det absolute bankende hjerte i ethvert mejeri. Mm. Men det er nok de færreste af os, der nogensinde skænker den en tanke. Altså pladevarmeveksleren. Eller pladeapparatet, som det jo også kaldes. Ja, præcis. Når man ser på de kilder, du har med, håndbog i mejeriudstyr og mejeriproduktion, så står det jo klart, at det her er et stykke genialt ingeniørarbejde. Det er det i den grad. Udefra ligner den måske bare en stor, kedelig metalklods med en masse rør. Ja. Men den skal løse en næsten umulig opgave. Den skal være brutal nok til at slå skadelige bakterier ihjel, Okay. men samtidig skånsom nok til ikke at ødelægge mælkens kvalitet. Og så skal den gøre det hele, mens den bruger så lidt energi som overhovedet muligt. Det lyder som en svær ligning at løse. Det er det. Og i dag skal vi se på de 3 geniale tricks, ingeniørerne har bygget ind i den for at få det til at lykkes. Godt, lad os pakke den ud. Kernen i maskinen, som dine kilder beskriver det er en stak tynde, pressede metalplader. Ja. Ofte flere hundrede af dem, presset helt tæt sammen. Men de er jo ikke bare flade, de har et helt specielt mønster, en slags riller eller bølger. Hvorfor? Det er det første geniale trick, og det er fuldstændig afgørende. Mønstret er designet til én ting, at skabe det, man kalder turbulensflow. Turbulensflow. Forestil dig en flod. Hvis den løber langsomt og roligt, så glider vandet pænt i lag. Det er laminært flow. Men hvis floden er fuld af sten og svim, så bliver vandet kastet rundt i hvirvler, og det er turbulens. Men turbulens lyder voldsomt. Mælk er jo et ret følsomt produkt. Risikerer man ikke at piske den og ødelægges dens struktur? Det er en rigtig god pointe, og det handler jo om kontrolleret turbulens. Dine kilder beskriver det faktisk ret poetisk som, at mælken ruller hen over pladerne. Okay, ruller. Ja, og den her konstante hvirvling, den er genial af 2 årsager. For det første, så sikrer den en vanvittigt effektiv varmeoverførsel. Hvordan det? Fordi mælken hele tiden vender og drejer sig, så er det altid frisk, kold mælk, der kommer i kontakt med den varme pladeoverflade. Varmen fordeles lynhurtigt og helt jævnt. Okay, og den anden årsag? Jeg gætter på, at det har noget med rengøring at gøre. Præcis, men det er faktisk endnu vigtigere under selve produktionen, end hver der har prøvet at varme mælk i en gryde. Ja, man kigger væk i 10 sekunder, Ja. Og så er det bånd på. Lige præcis. Det kaldes fouling i fagsprog. Nå, okay. Den rullende bevægelse i pladeapparatet forhindrer, at mælken ligger stille længe nok til at brænde fast. Så et mejeri kan køre produktion i timevis. Okay, så den kontrollerede turbulens er trick nummer 1. Men inde i maskinen har vi jo både råmælk og færdigmælk, plus varmt vand, isvand. Hvad forhindrer det hele i at blive blandet sammen? Det her pakningerne kommer ind. De her gummilister, der sidder limet fast i et spor på hver eneste plade. De er den absolute frontlinje i fødevaresikkerhed. De skal bare holde tæt. Og designet er utroligt gennemtænkt. Kilden nævner, at de er lavet med en dobbelttætning. Forestil dig 2 barrierer lige ved siden af hinanden. Ja. Skulle den første pakning svigte, så kan væsken ikke bare krydse over. Den bliver fanget i en lille dræningskanal og løber ud af apparatet ned på gulvet. Så man kan se det med det samme. Præcis. En operatør ser med det samme. Hov, der er en lækage. Det er en indbygget alarm. Det er virkelig smart tænkt. Så pladernes design skaber turbulens, og pakningerne sikrer adskillelse. Men den virkelige magi, den ligger vel i, hvordan væskerne bevæger sig forbi hinanden. Lige nøjagtigt. Og nu kommer vi til trick nummer 2, som er så elegant i sin enkelhed. Modstrømsprincippet. Ja, det begreb går igen i dine kilder. Jeg forstår, at den varme og kolde væske løber i hver sin retning, men hvorfor er det så meget bedre? Lad os bruge en analogi. Forestil dig, du går ned ad en smal gang, og du skal give en besked til en person. Okay. Hvis I begge går i samme retning, har du kun et kort øjeblik til at råbe beskeden, mens du overhaler. Ja, det er rigtigt. Men hvis I går mod hinanden, har I hele gangens længde til at udveksle information. Det giver mening. Det er det samme for varme energi. Ved at lade den kolde mælk løbe mod den varme mælk, opretholder man den størst mulige temperaturforskel over hele pladens areal. Så energien får maksimal tid og plads til at flytte sig. Lige præcis. Og den her ekstreme effektivitet, det er vel grunden til, at den regenerative sektion kan fungere så godt. Din kilder kalder den for anlæggets sparegris. Og det er en perfekt beskrivelse. De nævner energibesparelser på 99-95%. Det lyder næsten for godt til at være sandt. Det lyder vildt, men den er god nok.
Lad os følge en dråbe mælk. Først kommer den kolde, rå mælk ind i den her regenerativ sektion. Ja. På den anden side af pladerne løber den brandvarme, færdigpasteuriserede mælk, som jo alligevel skal køles ned. Takket være modstrømmen afgiver den varme mælk sin energi og forvarmer den kolde mælk fra måske 4 grader op til omkring 55 grader. Helt gratis. Så den har allerede klaret det meste af opvarmningen, kun ved at genbruge varme, der ellers ville gå tabt. Lige præcis. Først efter den er blevet forvarmet, løber den videre til den afsluttende varmesektion. Her skal den kun have et lille puff. Et lille stykke op. Ja, det sidste stykke op til pasteuriseringstemperaturen på, lad os sige, 72 grader. Det sker med varmt vand. Det er den eneste nye energi, der tilføres. Hold da op. Uden den sektion ville energiregningen jo eksplodere. Fuldstændig. Det er forskellen på en profitabel forretning og en, der går ned. Okay, så mælken er nu 72 grader varm, men det er ikke nok i sig selv, vel? Den skal holdes for den temperatur i et stykke tid. Helt rigtigt. Det er her holdecellen kommer ind i billedet. Netop. Holdecellen er egentlig bare et langt, isoleret rør, som mælken nu strømmer igennem. Ja. Længden på røret og flowhastigheden er nøje beregnet, så det tager præcis den lovkrævede tid, typisk 15 sekunder, at komme fra den ene ende til den anden. Og den kombination af tid og temperatur, det er den, der dræber bakterierne. Det er garantien for, at skadelige bakterier som listeria og salmonella bliver dræbt. Men hvad nu, hvis en mejeris tænker, jeg vil øge produktionen og bare skrue op for pumpen? Så bliver holdetiden jo for kort. Et rigtig godt spørgsmål, og det går lige til kernen af fødevaresikkerhed. Men det kan man ikke. Nå. Flowhastigheden er låst og overvåget. Hvis mælken løber for hurtigt, eller hvis temperaturen falder, så slår en sikkerhedsventil automatisk til. Hvad sker der så? Den sender al mælken tilbage til start. Indtil underpasteuriseret produkt kan slippe igennem. Smart. Når de 15 sekunder så er gået, løber den varmesikre mælk tilbage til den anden side af den regenerative sektion. Okay, tilbage til sparegrisen. Præcis. Og her afgiver den nu sin varme til den næste portion kolde råmælk, der er på vej ind. Og bliver selv kølet ned imens. Den energi, den lige har modtaget, giver den med det samme videre. Det er et fuldstændig lukket kredsløb. Ja. Og til sidst løber den til en afsluttende kølesektion, hvor den møder isvand og bliver kølet helt ned til de 4 grader, den skal have i køledisken. Det er en utrolig elegant proces. Men lad os se på det fra operatørens synspunkt. Altså den person, der står ved anlægget. Vi har jo rå og ren mælk, kun adskilt af en 0,6 mm tynd stålplade. Og en gummipakning, ja. Dine kilder understreger én ting som fuldstændig afgørende for sikkerheden. Trykstyring. Ja, og det er her, vi finder det tredje geniale trick. Det er en simpel, men urokkelig regel. Den pasteuriserede, rene side af pladeapparatet skal altid have et lidt højere tryk. Altid. Altid et lidt højere tryk end den upasteuriserede rå side. Det opnås typisk med en ekstra pumpe, en boosterpumpe. Hvorfor er det en lille trykforskel så vigtigt? Forestil dig det værst tænkelige scenarie. Der opstår en mikroskopisk ravne i en plade. Et lille bitte hul. Ja, Fordi trykket er højere på den rene side, vil den rene, pasteuriserede mælk sive over i den rå mælk, og aldrig omvendt. Så det forhindrer, at upasteuriseret mælk kan forurene det færdige produkt. Præcis. Det er en indbygget fejlsikring, der er baseret på en simpel fysisk lov. Du sikrer, at hvis noget går galt, går det galt i den sikre retning. Det er virkelig en elegant måde at bygge sikkerhed ind i selve fysikken på. Til sidst er der rengøringen. Vi har talt om, hvordan turbulens forhindrer påbrænding. Hvordan hjælper den med at gøre hundredvis af plader rene, uden at man skal skille det hele ad? Det er den samme kraft, der er på spil. Den kraftige, hvirvlende strømning skaber en stærk mekanisk renseeffekt, næsten som en højtryksrenser. Okay. Når man er færdig med produktion, kører man et automatisk rengøringsprogram, CIP Clean in Place. Først skylles systemet med vand, så kører man en varm basisk opløsning igennem. Som for eksempel? Typisk caustic soda, og den turbulente strømning bruger den til simpelthen at skrubbe fedt og proteinbelægninger af. Så skylles der igen, og så kører man en syre igennem, der fjerner kalk og mineraler. Så man kan altså rengøre hele det her komplekse system til et mikrobiologisk ren niveau, uden at bruge en eneste skruenøgle. Det må spare enormt meget tid. Enormt. Vi taler om en proces, der tager et par timer, kontra en hel dags arbejde for flere medarbejdere, hvis de skulle skille det ad manuelt. Og så sikrer det vel også en ensartet rengøring hver gang? Fuldstændig. En ensartet og valideret rengøring, hvilket er altafgørende for fødevaresikkerheden. Så for at samle op,
Pladevarmeveksleren er meget mere end bare en stak metalplader. Det er et intelligent system, der løser sine umulige opgaver med 3 geniale tricks. Ja. Den kontrollerede turbulens for maksimal varmeoverførsel, modstrømsprincippet, der muliggør den ekstreme energigenvinding, og så den smarte trykstyring som en usvigelig sikkerhedsgaranti. Lige præcis. Det er et perfekt eksempel på, hvordan gennemtænkt ingeniørkunst har en direkte positiv indflydelse på alt fra et mejeris bundlinje og CO2-aftryk til den mælk, du hælder på din havregryn. Det får en til at tænke. Hele den her teknologi er jo optimeret til et produkt som mælk. Altså med lav viskositet og ingen partikler. Ja. Men når man ser i dine kilder og på fødevareindustrien generelt, så bummer det jo med plantebaserede alternativer, havredrik, mandeldrik. Og der rejser du et utrolig vigtigt spørgsmål for fremtiden. Hvad sker der, når produktet er tykkere eller indeholder små fibre fra havre? Ja, hvad så? Den fine balance i pladeprofilen, som er perfekt til mælk, kan pludselig skabe for højt tryk eller stoppe til. Det dur jo ikke. Nej. Så det rejser spørgsmålet, hvordan skal denne kerneteknologi tilpasses for at opnå den samme geniale energieffektivitet og sikkerhed med fremtidens fødevarer? Skal vi have nye pladedesigns, større mellemrum, eller måske helt andre teknologier?